tror, det er træt af det her. Jeg ville ønske, det var som i gamle dage. Ja, ligestillingen har taget overhånd. Vi burde gå op. Og så meget her er din Prada og Gucci. Der er sådan alle mulige. Julius, du er her også. Jeg fandt sådan en gammel dukke på gaden. Jeg synes bare, den matchede dig sådan rigtig godt. Så den kan du jo også få. Men du kan godt gå nu. Okay. Ind til dit værelse, Julius. Willem! Nej! Au! Au, jeg vidste ikke! Gør du held! Nej! Nej! Au! Løb! Du fandme lorteungen! Ja, der her! Hvad er der sket med far? Ham taler vi ikke om i sådan ham ud, fordi han er sådan, han slår børn. Det er jo, Hvorfor gør han det? fordi han er helt sindssyg, han er hjerneskadet. Hvorfor er han hjerneskadet? Han slår Nola, mit eneste barn. Det eneste. Der er maden, så behøves vi ikke tale om sådan noget behageligt emne. Okay. Berører du ved det? Det ved jeg ikke. Nola, når du bliver voksen, jeg ser dig som præsident for Danmark. Og milliardær med en stor villa og en smuk familie. Og Julius, du bliver hjemløs. Du kan i hvert fald ikke bo her. Okay. Og du kan ikke få et job. Du er for dum. Så, ja. Julius går ud på dit værelse nu. Giv ham noget hundemad. Ja, fint.